Skal du til at finde ud af, hvad du gerne vil studere? Måske ved du allerede, at du gerne vil udvikle og forandre noget i fremtiden. Måske interesserer du dig for matematik, noget ingeniøragtigt, måske noget med bæredygtighed eller noget med teknologier og apps. Måske har du hørt, at ingeniør, IT og naturvidenskab, også kendt som STEM, er gode studievalg, fordi der er mangel på arbejdskraft og gode karrieremuligheder. Valg af uddannelse kan være noget af en jungle, men vi vil gerne give dig nogle fif, så du kan komme helt igennem. Overvej, hvor du vil studere. AAU har campus i Aalborg, København og Esbjerg. Så skal du beslutte dig, hvor længe du vil læse. En universitetsuddannelse er sat sammen af en bachelor, som tager 3 år, og en kandidat, som tager 2 år. Men der er også andre muligheder. For eksempel kan du blive diplomingeniør, som tager 3,5 år, og civilingeniør, som tager 5 år. Inden for ingeniør, IT eller naturvidenskab har du et væld af studiemuligheder, som du kan undersøge på flere måder. Et af vores allerbedste råd er, at du besøger os og prøver universitetet på egen krop. For eksempel på åbent hus og på studiepraktik. Find relevant info på vores online studieguide, eller tjek, hvilke uddannelser, der matcher dig. Snak med andre studerende. Følg med i vores dagligdag på Instagram, eller læs mere på stem.aau.dk.